Hej, jeg vil lige prøve at vise jer opgaven med Tivoli. Altså, vi har jo haft et par gange hen på klassen, men jeg tror stadigvæk, at der er nogle stykker, der hænger lidt med, hvordan de får det skrevet over i de forskellige steder. Altså, jeg har jo så valgt at lukke GeoGebra op herover, kan I se, og så har jeg bogen herover. Og det har jeg også set på klassen, at det er faktisk mange af jer, der gør. Og det er lidt smart, men det kan også godt drille lidt en gang imellem. Men jeg vil starte med at prøve lige at kigge på tabellen heroppe. Hvad er det i grunden, de forskellige ting, de koster? Og så vil jeg selvfølgelig lige læse opgaven hernede. Det jeg så kan læse nu her, det er, at Maria på 15 år tager i Tivoli en lørdag. Hun betaler entré og køber turbilletter til forlystelse. Og så står det her, det er faktisk lidt vigtigt, at man læser det hernede. Maria prøver kun forlystelse, der koster 2 turbilletter. Godt. Men hvad er det så, vi skal? Nu tager vi spørgsmål nummer 1. Udfyld et tabel, der viser sammenhængen mellem den samlede pris og antal forlystelser. Den tabel, man efterlyser her, det er den tabel, de har lavet herovre. Man skal bare lave den færdig. Det man kunne vælge at gøre, man kan gå ind i Word, og så kan man gå op i sin bjælke ind i Word, og så kan man skrive indsæt, og så kan man så indsætte en tabel. Og så kan man i tabellen, når man skal indsætte den, så fortæller man, hvor mange kolonner den skal have. Og det har vi også haft inde i klassen, ellers må I lige spørge igen, hvis I ikke har styr på det. Så kan man skrive heroppe foroven, ligesom de har skrevet her, og herover. Og så kan man så se her, at 0 og 85, hvis man så kigger på det heroppe, så står der samlet pris, entré plus forlystelser. Så der ligger nogle forlystelser her, men der står 85 kroner, så må vi jo gå ud fra, at de 85 kroner, det er entré. Så kommer vi herned, en forlystelse, 125 kroner. Så må vi antage, at den forskel, der er fra 125 til 85, det må det være en forlystelse, den koster. Og det er jo så 45 kroner. Og så skal vi sådan set bare lægge, det er ikke 5, det er 40 kroner. Så skal vi lægge 40 kroner til hele vejen ned her. Og så får vi udfyldt tabellen på den måde. Hvis vi så kigger herover, tegn i et koordinatsystem en graf, der viser sammenhængen mellem antal forlystelser og prisen her. Og det er jo så de herovre, som vi skal have tegnet ind. Og man kunne godt vælge at sætte punkterne ind og så forbinde dem med streger, ligesom man vil gøre på et stykke papir. Men hvis man laver en funktionsforskrift på de her tal, for nu har vi nogle tal, som vi kan gå ud fra. Altså vi har jo et stigningstal på 40 kroner, har vi fundet ud af, og vi har et begyndelsesværdi på 85 kroner. Så er det jo lige til at gå til. Fordi så vil funktionsforskriften nemlig hedde y er lige med 40x plus 85. Godt, og hvordan får jeg så det ind herover? Jamen så har jeg hernede, jeg kan lige rykke det her lidt, så man bedre kan læse det. Der gik det hurtigt. Kan I se, hvor det kan drille? Nu kan jeg godt huske det hernede. Den her, altså det står input hernede, så hedder den y lige med 40x plus 85. Og så trykker jeg bare enter. Så kan man godt se, at der sker et eller andet her, men det er jo fordi, at den flyver helt herop. Den skal jo skære i 85. Nu kan jeg så lige vælge sådan at få den hævet ned herop. Det kan jeg gøre ved at lige tage. Nu kan jeg se, at den er blå heroppe, ellers skulle jeg have trykket på den herop, altså klikket på den. Så nu har jeg sådan en håndflade her, så kan jeg trække den her herned først, for ligesom at se, hvad jeg har brug for her. Jeg har kun brug for for eksempel 10 forlystelser, dem har jeg hernede i bunden. Og så skal jeg have brug for prisen opad. Og de tal, hvad der er her, dem kan jeg jo ligesom ikke rigtig bruge til noget. Så laver jeg bare om på den her skala her, som går opad, og finder en skala, der giver mening for mig. Du ser, hånden den er sådan, og så kører jeg over på den og rammer den, så gør den lige sådan, som I kan se nu, hvor den så skriver y-akse. Så kan jeg klikke på den, mens jeg gør det, og så kan jeg bare trække i den. Så trækker jeg den bare nedad. Nu kommer jeg til de 85, hvor begyndelsesværdien den var. Og vi skal da i hvert fald op på vi tager 500 kroner, det giver godt mening. Sådan for at, nu ved jeg jo godt, at det er 500 kroner. Hvis det er en anden, der læser, så kan de jo ikke se, at det heroppe det er 500 kroner. Så hvis jeg nu går ind i den her, hvor der står ABC her, der kan godt have stået noget andet. Hvis det nu har været på den der først, så ved man bare lige, at man kan trykke her, og så kan man folde den ud, og så skal jeg bruge den her tekst her. Hvis jeg så klikker herhen, hvor jeg nogenlunde vil have min tekst, så kan jeg skrive teksten her, så skriver jeg så bare, jeg tror jeg skriver samlet pris. Det var det, der stod i opgaven. Og så trykker jeg OK. Så kan jeg lige trække lidt over her. Hernede, der var det jo antal forlystelser. Jeg skriver så her. Antal
og så. Og så skriver jeg OK her. Det kommer til at stå hernede nu. Det står der meget fint. Det giver da god mening. Hvis jeg nu rykker den her lidt ud heroppe, nu har jeg jo trukket den, for at jeg bedre kan se min skala hernede, men når jeg går op i fuld skærm, så kommer det med. Og det skal jeg nok gøre, når jeg skal have det her klippet over i mit Word-dokument. Så jeg prøver lige at rykke lidt her, så vil jeg lige prøve at vise noget. Rykker det mere endnu. Nu kan man se heroppe, der har han faktisk skrevet funktionsforskriften. Y er lige med 40x plus 85. Det er selve funktionsforskriften. Nu skal jeg jo til at bladre tilbage herover. Så nu skal jeg lige klikke derovre først, inden jeg kan bladre. Og jeg skal vist nedad. Så vidt jeg husker. Skulle jeg ikke det? Nej, jeg kom højt op. Den kommer vi først til. Jeg har bare været der før. Og kommer videre. Her var den. Godt. Og hvad er det næste, vi så skal nu her? Tegn i det samme koordinatsystem en graf, der viser sammenhængen mellem den samlede pris og antal forlystelser, hvis Marie nu har købt et turpas i stedet for. Hvad er en graf for et turpas? Jamen, et turpas for en voksen. Maria går under voksen, og det kan man se op for de 12 år og plus, og hun var 15, det siger hun går som en voksen. Så et turpas koster, jeg kan ikke se det, jeg ved det koster 200, så nu er jeg lige nødt til at rykke lidt i min, så jeg også kan se det. 200 kroner her. Godt, det vil sige, at prisen for et turpas, det vil sige, det er Y, det er den her. Den er 200. Hvis jeg siger Y er lige med 200 kroner, så skulle den gerne tegne en graf for det jo. Nu kan man se her, at alle forlystelser koster 200 kroner. Det er faktisk allerede svaret på den opgave. Nu kan man se, at det er den her. Så er svaret, nu er du nødt til at klikke over igen for at kan bladre. Det var den, jeg har lavet der. Så kommer jeg til 4'eren. Undersøg, hvor mange forlystelser til... jeg kan ikke sige noget for de der. Hvor mange forlystelser til to-turbilletter, eller hvor mange forlystelser til to-turbilletter Maria skal prøve, før det kan betale sig for hende at købe et turpas. Hvis jeg så kigger, hvor mange gange kan jeg tage 2 herhen af, inden at jeg er kommet forbi, inden den her den krydser. Så det kan jeg 1 gang. Det vil sige, det er 2 ture. Her er 2 ture. Og hvis jeg kommer herhen, og hun vil prøve 2 gange, hun skal faktisk kun prøve 1 forlystelse til 2 ture, til 2-turbilletter. Fordi så kommer hun over her. Man kan også regne helt nøje ud, altså hvor er det den skærer hen her. Det kan man faktisk bare gå op herop. Så kan man prøve at bladre i den her, så kan man lige trykke her. Så kan man gå ned her i skæringsværktøj. Så fortæller den helt nøje, hvis jeg klikker på den her, og den her, så skulle den gerne få et koordinat. Det der koordinat A, den kom herop, se, 2,88 tur koster 200 kroner. Det vil sige, at hvis kommer hun over det der, så bliver det jo billigere med 2 turs. Er hun under 2 ture, så skal hun ikke begynde at købe et turbillet. Det er jo faktisk svar på det her, altså på selve opgaven. Nu vil jeg så prøve at vise lige sådan hurtigt, hvor man kan klippe det ind, for nu har jeg jo selve opgaven. Så gør jeg sådan her. For at det kan, man bedre ligesom kan se og aflæse noget, så kunne det måske se godt ud, hvis vi fik lavet, jeg trykker lige af, så trykker jeg ned, den der, så sætter jeg lige et gitter i. Så kan man nemmere følge her, ikke? Så man kan godt se, det er lige før 3 nu, at de skærer hinanden. Og det her, det er turene her henad. Jeg har valgt det her klippeværktøj. I har også et klippeværktøj, det ved jeg. Hvis jeg trykker på det, så kommer det her, at jeg vil klippe et eller andet. Og jeg bliver nødt til at klippe heroppe fra, fordi jeg vil lige have min pris med. Nu vil man jo kunne aflæse det her. Når jeg så har gjort det, så trykker jeg på kopier. Og så går jeg over det Word-dokument, hvis jeg har lukket lidt op, og højreklikker og sætter det ind. Men det kender jeg alle sammen. Og så er det kun lige at tilpasse det lidt. Så det var lige en ekstra gang af den her, ellers må I